Hej, jeg hedder Claus. Velkommen til Hirtshals Fisk. Hos Hirtshals Fisk tilbyder vi Danmarks lækkerste fisk fra fiskeaktionen i Hirtshals direkte til jeres dør. Jeg ønsker at bringe fisken tilbage i de danske hjem igen. I nutidens supermarkedstider har mange glemt, hvor lækker en friskstegt rødspætte egentlig smager. Vi har glemt, hvor godt fisk er for vores velvære og helbred, og det skal vi lave om på sammen. Tilmeld jer her på siden, og vi vil komme forbi jeres adresse med et uforpligtende kig af vores lækre sortiment af friske fisk fra Hirtshals, røgvarer fra Skagen. Hos Hirtshals Fisk ønsker vi ikke kun at sælge fisk, vi yder den bedste service, og vi er ikke blege for at give en opskrift med. Vi glæder os til at se jer og vise jer vores udvalg af frisk fisk fra Hirtshals. Kan I have en god dag.